Jamen hvad så YouTube? Og velkommen til denne lille video med MV2 Cut MV2. Ja, vi tager et nyt våben, som er ACR. Jeg glæder mig bare så meget til jeg får MV3. Dø nu! Er der? Men ja. Ja. Nå. Men ja. Jeg spiller et meget gammelt spil, der hedder MV2. Nej, det er ikke så gammelt endnu. Der er stadig double kill! Fuck, jeg tror kun der var en. Fedt nok. Fedt nok. Men vi kan sgu nok. Lige hurtigt for... fuck. Det var ikke så godt det der. Double flash. Så kan vi måske lige hurtigt løbe. Jeg troede der var en vej derinde. Fuck, hvad med det er dårligt. Fuck, jeg er dårlig i dag. Ej, det er helt sindssygt. Fuck, jeg er dårlig i dag. Er det på grund af at optager? Jeg tror det er på grund af at optager, Rune. Jeg kan ikke så godt koncentrere mig. Så, Rune, så sidder jeg og snakker imens. Men altså, jeg prøver at være lidt mere stille, så jeg kan få et bedre gameplay. Fuck. Shit. Så render han med sniper. Ja, perfekt. We have a sniper inbound. Painkiller, så... Fuck. Så de første 10-5 sekunder, sådan var ekstra, sådan dobbelt så meget liv. Jeg hader bare, der ikke en MP7 med i det her spil. Næseklør. Fuck. Nej! Ej, det her game, det er dårligt. Altså, ikke spillet er dårligt, men altså... Det der game, jeg er i gang med, det er fandme dårligt. Ja, I ved godt, hvad jeg mener. Hvad? Nej, shot! Han bruger shotgun! Jeg hader ham. Fuck en dårlig game. Jeg er ringe. Hold op, jeg er ringe. Spilder granat. Jeg tror sgu ham der, han vil dø. Shit. Hvad? Han burde da være død. Han burde sgu da være død. Nej! Fuck. Vi vender tilbage i næste game. Nej. Vi ses YouTube. Det var det sidste, så hej.